Rich, hvem er det, vi har med at gøre? Det er Tick Campbell. Se mig ikke noget. Jeg er rocker, tidligere rockerpræsident for Banditos. Åh, for fanden. Hvad siger du? Ja. Alright, det der kommer til at ske, det er, at vi kommer til at køre to konvojer. En anden kommer til at være en løjerkonvoj, og den anden kommer til at være en reelle konvoj. Alright? Mm. Det vil sige, at løjerkonvojen den kører først op til fængslet, og så kommer en reelle bagefter. Løjerkonvojen kommer til at bestå af to Romeo, og at den reelle konvoj kommer til at bestå af fire. De kommer til at køre i nogle low-key køretøjer, det vil sige en dobster og en baller, hvor der så skal henholdsvis være to Romeo i hver, og en krim i hver, plus en fange. Alright? Så direkte højre ind i døren herovre. Så her, hedder døren her. Ind med dem her. Efter resterende. Ja, vi Vi tager shafteren herovre. Du skal over i den ja. Tjek. Kjøv dog. Den sorte her. Er klar? Kjøv dog, hvor du? Ja, lige her. Klar som en kubin. Ja, jeg er klar. Det var den. Hvad er Borg, hvor der er Felix? Her er Borg bagved. Så selv på. Og til de markerede patruljer nede på Davis, vi kører afsted nu, og så afventer Romeo i en 30-45 sekunder nede i de civile køretøjer. Var du så foran i sædet? Bare svært kæft. Nej, jeg har ham med ham bagved. Super. Du skal spørge dig. Og Romeo 10-15, vi er nu over hovederne på jer. Fuck dig 10. Kan vi have en hyggelig samtale eller noget? Hvad siger de? For Romeo 10-15. Kan vi have en hyggelig samtale eller noget? Det kan vi sagtens. Hvad var du snakker om? Hvor lang tid får jeg op? Hvad fanden er det, hedder? Det er en Forvaringsdom. Forvaringsdom, det så. Forvaringsdom. Skal du ikke sælge? Så det er nok den eneste, du overhovedet kan få, desværre. Men jeg tænker nok, at du skal... Og til personen finder godt til pas derop. Som lige er ankommet. Vi får lige spredt os lidt ud. Tænker ikke, det gør så forskel, hold ved indgangen og sørg for at gøre klar til de den reelle kommer frem. Bare tør. Det er ikke nogen forskel, men jeg ryger ind nu. Jeg er bare en lille brik i et stort puslespil. Okay. Bravo 24. Vi melder. Vi er 3 km ud for på Angel med parken. Umiddelbart til skift. Og P10, der kommer et sted døren. Mellem 6 og 10 motorcykler kørende ud fra Los Angeles Freeway. Drengen af på afkørselen kommer muligvis her noget. Jeg kommer med supplerende. Fox 6, 20 skidt. Det er spændende her. Det er meget spændende. Jeg vil gå ud og dække op sammen med dem. Jeg rykker ud foran. Ja, vi tager. Og P10, der kommer en masse motorcykler herop nu. Jeg kan tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, minimum 6 motorcykler, PT. Foxtrot 10-6, du skift. Foxtrot 10-26, kan du forklare mig, om der er banditosvest, eller hvem det er, vi har med at gøre? Og det er bekræftet banditos bragtifør. Foxtrot 10-6, du skift. De kører lige forbi afspændet, blot til morgen. Og P10, hastemelding, I kommer bare til at anholde alle fra enhver for ulovlig indtrængen. Der skal vi i gang. Der er noget at lave. Hvis I bare alle sammen siger jeres motorcykler, tager hænderne i vejret. Alle sammen siger motorcykler, tager lapperne i vejret. Hvorfor? Det skulle sgu da et åbent fængsel. Lapperne i vejret. Tager hænderne i vejret. I alle sammen sigter anholdt. For lovlig indtrængning. Jeg er ikke pligt til at udtale jer ret som advokat. Anhold. Sæt jer ned på jeres knæ. Og ned på jeres knæ alle sammen. Kom. Ned på knæ. Ned på knæ. Stille og roligt. Ned på knæ alle sammen. Er det ikke et fucking åbent fængsel? Ned på knæ, ned på alle sammen. I har fået jeres rettigheder. Sæt jer ned. Fucking lortepanser. Jeg spørger dig igen, er det ikke et åbent fængsel? Ned på knæ. Det var tydeligt, at det var blokeret af. Ned på knæ. Her klokken 19.06 er jeg alle sammen anholdt på lovlig indtræng. Jeg er ikke blevet til sager, og jeg er ret til en advokat. Ned på knæ, mester. Sid med knæene. Bare bliv siddende. Bare bliv siddende med dig. Jeg har ikke lyst til at... Begynder at få håndjern på dem, der sidder nede, så tager vi jer og sørger mig over. Kom, ned på knæet. Kæft, lige ponjeren på her. Det er det, man kan regne med magten, men altså. Tak for dit samarbejde her, betjent. Det vil blive husket. Hvad med... Der er vi ham der, der ikke rigtig forstår noget. Køber
pakket om og... Hvem er det, der står derovre nu? Jamen, jeg er lidt i tvivl. Og ikke der er meget med at komme efter her. Pas på, pas på. Bare slå en betjent i hovedet, så ses vi herinde, mand. Hallo. Fyr ham ind, mand. Ja! Mester! Hænderne op! Ned på knæ. Og du kan bare lige ramme ned i gang, Kasper. Det der. Ned om i håndjern. Har du håndjern på? Fordi vi har lige en ekstra anholdelse med alle, der slog ud efter en betjent. Romeo 10 17 skift. Hvad fanden er det, der foregår? Hvad der foregår, altså bror, man må engang være på fængsel uden det, man får 5 stykker sådan en maskingevær lige i banden, mand. Du er ved at slå min kollega lige i hovedet? Nej, jeg var sgu da. Du kan se, vi er massivt til stede. Tror du, vi er her for at spille Fandango, eller hvad? Skal jeg svare på det? Nej, helst ikke, for jeg kan regne ud, det bliver flabet. Godt så. Jesus Christ, mand. Så kan du også godt svare på det. Vi har lige en ekstra anhold, som valgte at slå ud efter... Og han fik ikke lov at løbe. Han var fandme heldig i dag. Så er vi vel næsten klar til at køre, når den lige kører sin vej. Ja. Så må de resterende også gerne køre. Vi ses tilbage til basen. Yes. Åh, pis jo. Hvad fanden er det, han laver? Er han fuldt? Ah, fuck, mand. Og kammerat, så hører du her. Nu er klokken 19.17, og så er du oversigtet for overfald af bemyndsmanden. Du har ikke pligt til politiet, Martin Lokal. Hvad fanden er det, du bilder dig ind, mand? Er det nu ham der igen? Nej, det var det ikke engang. Hvad fanden tror du, det er mig? Det er min fejl. Nej, det var ikke ham, der lige var derovre. Nej, jeg tænkte, at jeg giver dig lige hold, jeg henter lige... Vi havde lige en, der valgte overfald, en af Romeo, en af Romeoerne. Wow, de synes rådskift. Skulle da ikke helt for smart, mand. Altså... Går du lige ud, og så går du direkte mod porten, for du ved godt, hvor du skal ind. Gør du ikke? Klar på spørgsmålet. Hvad er det for? Må jeg spørge, er du ude på at få dig selv slået, ihjel? PT tilgående. Og T4. Du slår ud efter en mand med maskingevær i hånden. Gå så. Nå, PT, I får også lige dem med skudsikre og stiksikre veste lige til at tage dem af en gang. Det er ikke befolket. Faktor 10. Hvor stor? Ej, det er jeg ikke her. Jeg har bare dænkt sig, der er ikke op, og hvor er du blevet. Ja, hold det her, hold det her. Hold det her. Så jeg skal blive her. Hold det her. 24, hold her! Hvor er det dig? Jeg kan sgu da ikke høre dig igennem bilen, for f***. Godt, hvad hedder du? Du går for det der. Min kollega. Nå, Petit, jeg vil melde udmærket arbejde hernede fra fængsel, og jeg kan se fængselsvagterne også går ud foran nu i massevis, så vi er prepared for the worst. Tak for godt. Foxer 10. Det er ikke selv meget for dig lige frem. Om du sidder dags dato klokken 19.19. Og straffeloven 119 over for en vremmesmand. Det giver en bøde på 35.000 og 15 måneder af fængslet. Det var måned 19, så det. Ja. Men kendt sikkelsene? Det er så fint. Er du kendt i sikkelsene? Jo. Og hvis man er færdig med at snakke med folk herop, så få dem, som skal løslades, og dem i fængslet, som skal fængsles, og så afgår vi herfra. Bare hvis først skift. PTBT, vi har lige en anden hold, der skal ind og bruge 15 måneder, og så er det klar. Romeo 10-20 skift. Så håber jeg, vi er med på de vilkår igen, Nathan. Hvad siger du? Håber jeg, vi er med på de vilkår igen. Du er nummer 5. Aha. Du må pisse mig op.
Det er også jeg, chauffør. Ja. Wow, så kører du, mand. Ja. Det er for noget. Så siger jeg, jeg kører chauffør, mand, så kører du bare på vores side. Mega meget. Det skal han skal lige stå der.